Ø-lyden kan du sige på en hård, en kort og en lang måde, nemlig ø, ø, ø. I dette kapitel skal du bare sige lyden på den korte måde, ø. Man kan skrive ø-lyden ved hjælp af bogstav e, ligesom i lise, have, kjole. Kan du høre lyden? Ø-lyd siger ø. Ø-lyden kan siges på tre forskellige måder, nemlig som hård, kort eller lang vokal. Ø, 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 som i ordene frø, øf eller høne.